Frem til tidlig mandag morgen den 9. januar kørte enten intercity eller regionaltog mellem Københavns Hovedbanegård, Nørreport og Østerport. Togene til Nyborg og Helsingør kører fra Østerport. Vi henviser i stedet til at benytte S-tog eller metro, hvis du skal rejse mellem Københavns Hovedbanegård, Nørreport og Østerport. Ændringerne skyldes sporarbejde. Tjek din rejse på rejseplanen, inden du rejser.
That's awesome.